Når en bil skrottes, genanvendes jern og ædle metaller, men alt for meget ender som forbrænding eller deponi. Hos Salling Autogenbrug vil vi nedbringe affaldsprocenten i dansk bilskrot, og vi starter hos os selv. Det gør vi ved at udvinde restmaterialer som glas, plast, seler og airbags, som ellers vil ende som affald. Når vi leverer helt rene karosser fri for restmaterialer til genvindingsvirksomheden H.J. Hansen, er affaldsprocenten under 4%. Det betyder både, at der sendes mindre til forbrænding, men også at H.J. Hansen udleder mindre CO2, når de udvinder metallerne. Det er så tæt som, det kan ikke blive mere rent end det. Og det er jo sådan noget, vi gerne vil have. Jo mere af det, vi kan få ind rent, jo bedre for os. Så når vi nu henter fra Salling Autogenbrug bilskrot, hvor der er maks 2-4% affald i, så er processen for os væsentligt nemmere. Fordi at det vil jo næsten komme ud som rent. De mange forskellige restmaterialer får nyt liv også uden for autobranchen. Vi håber, I vil følge os på vores rejse.